Så er vi kommet afsted på vej mod Stævneskoven, hvor der skal være 2 spor. Der er før kun være 1. Og her i 2017 er der så åbnet et nyt spor. Nå, så kommer vi op her til vejen. Det skal vi lige krydse her, tror jeg. Wow. Jeg er altså ikke sikker på, at det er den rigtige vej, det her. Jeg skal altså lige have tjekket op på min kone her og se. Kan det passe, at jeg allerede er fra et vild? Jeg har ikke engang kørt 1 kilometer. Jeg er allerede fra et vild. Vejen går der. Det er jeg. Jeg skulle have drejet det op. Nå, tilbage igen. Vi var lige kommet lidt forkert på den, men jeg fik lige lidt lokal hjælp. Så nu tror jeg, at vi er på rette spor. Ups, kommer over der. Så er det her, man kan parkere sine biler. Herover er der et skilt. Her står der Svendborg Mountainbikespor. Okay, velkommen til mountainbikesporet i Stævneskov, Hallingskov og Gammel Hestehave. Vi står der, så starter blå derovre, og den slutter så der, hvor vi kom fra. Og den røde, den starter der, starter den røde derude, og slutter så, jeg tager så den nye, der åbner her, den skulle være ret. Den skulle være mild, og ikke engang sikkert den første gear. Er det så her? Vi starter på den her, det er den lette. Wow! Vi tager det stille og roligt. Vi kører på stor klinge, det skal jeg ikke. Hvor jeg skal herned på den her. Au for helvede. Ja, så skal vi op på broen her. Kom så. Hop. Ja. Hej. Hej. Sådan der. Vi er klar til broen. Vi skal bare komme ind. Og meget kryds her. Der kommer der gang ind. Der kommer lidt flyvehop her. Godt skal jeg op i et andet gear. Nu kommer der fra på, går det lidt mere bakke her. Det er jeg altså ikke lige klar til at flyve over dem der. Op i den der. Op i den der. Sådan der. Der kan man snø her. Ui, skal jeg altså lige huske at bremse. Så skal man op og køre herop på siden. Wow. Det skal nok ende galt det her. Så kommer sgu action på. Wow. Så krydser vi vejen igen. Nu er vi oven i røven. Gå ind over, jeg blev overhældt. Hold kæft, det er ujævnt, mand. Gud, man skal stå op. Jeg er ikke sikker på, den rigtige cykel, jeg har til det her. Så skal vi op ad bakke. Hold kæft, mand. Så skal vi tungen af bakke igen nu. Så er tungen lige i munden. Ups. Nu kører det sgu. Nu kører det sgu for mig. Kom så. Jernis. Ups, kom sgu et hop der. Fuck. Der skal jeg flyve med det tør skyld på den cykel her. Altså, ellers har jeg gjort det. Jeg har haft en rigtig mountainbike-cykel, der er fløjet for vildt. Nå. Skal vi ned her? Hold da kæft, mand. Wow. Flyv op. Skal mere fart på, okay, mand. Sådan der. Sort, blå. Okay. Jeg tager den blå. Det skulle vildt nok, den her foran. Så bliver det lidt roligt igen her. Skal vi lige op og bakke igen. Jeg har ordentligt flyver op i der, mand. Nej, det skal jeg sgu ikke. Det tør jeg sgu ikke. Ikke på den cykel her. Går der altså mere bakke her. Jeg har ikke meget for at slippe bremserne. Op og køre der. Wow, gren. Sådan der. Yes, sir. Her vi kommer. Her vi går. Mudder. Bremse. Så kører vi. Blå. Rød. Det er flyver op igen. Jeg skal fandme ikke over de der flyver op der.
sindssygt, mand. Øj, for helvede. Så skulle jeg ned i gear her, tror jeg. Nu lige ned i gear, går der op bakke. Sådan, det nåede vi lige ned i gear. Sådan. Trækker vi skulle lige op bakken her, sådan her. Gammel belgisk ølhest. Nå, skulle flyve. Nå, vi kører videre her. Så kører rundt her. Går sgu ned ad bakke her. Skal jeg altså lige have tungen lige i munden. Vi snyder det her. Sådan. Nej, det var ikke så godt måske. Hey, kig lige på vejen, Kenneth. Skal vi op her og lægge kurven? Det er altså ikke mig for den med de kurve der. Men jeg er godt, det skal. Så, spand spor. Ups, over en å. Og så ikke noget vand i. Ej, kæft, mand. Ej, det er fedt det her. Det er der. Så kommer vi over broen. Det bomber. Så. Hvad fanden? Nu går det op igen. Så kører ned, når jeg kører op. Træstammen. Hvad fanden laver den her? Lige midt helt ud, jeg skal cykle. Kører det bare udenom. Den kan jeg da ikke komme ind over. Sådan der. Woohoo! Og så kommer lige sådan en lille fif en der. Fifløjer der. Det var det, han snakker ud i. Fanden også noget bakket noget. Men det her er mine. Det er jo sådan nogle steder, her jeg er ekspert. For helvede, hvor jeg gå ind. Det er jo her, hvor mine force lige kommer ind. Mine kompetencer. Det er jo sådan noget her. Jeg er jo simpelthen lige det i mit terræn her. Men for satan. Så op og stå, Kenneth. Der er kraftigt op her. Hold nu op, mand. Jeg tror faktisk, vi er ved nu til vejs ende. For satan. Sådan kan det gå. Nå. Og hvor var der lige kamera på der? Nå. Så kommer vi sgu til slutningen. Hvor det er virkelig 4 km, jeg har kørt der. Nå. Det var altså lidt halvhårdt. Nu skal jeg også en tur hjem på hotellet. Jeg tror, jeg lige skal ud på balkongen og få en dejlig kølig fadøl. Det har jeg sgu fortjent. Hej. Malene, jeg er lige ved at cykle en tur på mountainbikesport herude. Og jeg ved jo, at du er jo ølsommelier. Så jeg tænkte, du kunne foreslå mig en god øl efter ølcykling. Det kan jeg sagtens. Ja. Vi har et udvalg af alkoholfri øl. Og Erdinger er jo blandt andet kendt for at lave alkoholfri øl, som også bliver serveret efter maratonløb. Ja. Så den kunne jeg foreslå dig. Jamen, så når vi sådan en. Det finder jeg nok. Der kommer nok noget alkohol i blodet, jo. Nej, det er præcis. Det duer ikke, jo. Vi drikker og kører. Er det Weissbier? Nej. Det er en hvedøl. Nå. Ikke decideret Weissbier. Nå. Men der er zero helt. Den er 0,5. Okay. Det er grænsen i Danmark for, så må de så kaldes alkoholfri. Ja. Og så en af de grunde til, at Erdinger faktisk også er så kendt for at lave de her alkoholfri, som bliver serveret til de her løb, det er, at de er rige på vitamin B12 og folsyre, som faktisk også går ind og hjælper på at genopbygge muskler, og plus at det slukker tørsten på en helt anden måde, end vand gør. Så velkommen. Tak skal du have.